Mit navn er Rubina Rejer og jeg er professor MSO i klassisk arkeologi ved Aarhus Universitet. Jeg forsker i antikken, øhm, middelhavsområdet og øh, primært øhm, det mellemøstlige område. I dag, hvor vi mødes, der sidder vi nede i Antikmuseet, der er lige åbnet en ny udstilling, og det handler også om det, du forsker i. Det er så Palmyra-området, der ligger i Syrien, hvor du er i gang med sådan et portræt, du samler portrætter. Øh, og det er jo det her klassiske arkeologi, man forbinder med udgravninger osv. Så videre, og så videre. Kan du huske, hvornår du sådan blev tændt på, at det, er det her? Det her, det synes jeg er spændende. Det kunne jeg godt tænke mig at, at forske i. Ja, øh, altså, der er to ting i det. Øh, jeg elskede programmet, hvad er det? Med Pete van <laughs> Altså det der med, at der er én ting, der kan rumme ekstremt meget viden, altså et objekt, og det kan være alt muligt. Altså det kan være noget, der er uansetligt, altså noget, der er småt og egentlig talt ikke umiddelbart siger så meget, men når man kigger bag ved objektet, eller ind i objektet, og ligesom forstår dets kontekst, så fortæller det en kæmpe stor historie. Så det, det var jeg som barn et en rigtig stor fan af, det program, og det, det, det synes jeg, vi skal have genindført, <laughs> som primetime fredag aften tv det kunne jeg godt tænke mig. Så det var en af de ting, der vækkede min interesse for, hvad er det, materiel kultur fortæller os? så kan jeg sige, at det er min baggrund, som man kan høre på mit navn, at det jo ikke fuldstændig dansk, altså min far kommer fra Pakistan, min mor er dansk. Det betyder, at da jeg var omkring 6 år, besøgte vi Pakistan, og min far kommer fra en region, der ligger lige på grænsen til Afghanistan, og vi var oppe i øhm, som jo er et sted, som Alexander den Store jo også krydsede. Og der kan jeg huske, at jeg havde, altså sådan som 6 år, en af de her aha-oplevelser af, at tænk engang, at folk havde rejst så langt, og gået over de der bjerge, det er et fascinerende land landskab. Og det, øhm, øhm, ja, det var sådan en af de her meget tidlige øhm, oplevelser, hvor jeg tænkte, hvor er det spændende. Altså nysgerrigheden på verden, så langt væk fra, hvor man kom. Jeg var jo godt klar over, at vi var langt væk fra Hørsholm, hvor, <laughs> hvor jeg er født og, og til dels opvokset. Øhm, og, og alligevel så var vi et sted, hvor... En person fra Makedonien altså, øh, havde rejst hen øh, med, med alle sine soldater og sit entourage. Det var meget fascinerende for mig. Så eventyret og rejsen og, og verden, det at få for det forenet på en eller anden måde, det har fyldt noget hos dig? Altså der er vel sikkert sådan en lille eventyr i enhver arkeolog, men man skal heller ikke glemme, at der er en masse hårdt dagligdags arbejde, der skal gøres, men, men så jeg vil sige, ikke så meget eventyrlysten, men den der undren og fascination af, hvordan verden hænger sammen, og hvordan man kan undersøge, hvordan verden hænger sammen, og fortælle et narrativ omkring det, men et narrativ, der er baseret på, på viden og på fakta. Men det kunne du have læst alle mulige andre ting også, studeret andre ting, du kunne have læst almindelig historie, eller hvorfor, hvorfor den klassiske arkeologi? Ja, det, det var en kombination af, altså, at øhm, jeg synes, der fik man både øhm, en sproglig viden, man skal læse græsk og latin for også, og øhm, studere klassisk arkeologi, fordi det er en forudsætning for, at man kan læse de skriftlige kilder, og så netop det med den materielle kultur og de historiske kilder også. Altså jeg er kerne-matematisk student med fysik, matematik og kemi på højt niveau, øhm, så jeg havde forestillet mig, da jeg begyndte gymnasiet, at jeg skulle noget helt andet, og det var først i løbet af gymnasiet, de gik op for mig at mine kompetencer og mine interesser måske lå et, et, et lidt andet sted. Så det var den der kombination af, af forskellige øhm, videnskabelige retninger i et fag, hvor jeg tænkte, at det, det må prøves af, at man kan, og der må man forsøge at se, hvad man kan få ud af at det, når man, når man kombinerer nogle sprog med den materielle kultur og de skriftlige kilder. Du lytter til SuperTanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Talte det også til dig, at der også er noget praksis i det? Altså, det er jo, det er jo et fag, hvor, der også, hvor du også er ude, og der er også noget fysisk i det. Du har noget håndgribeligt. Det er ikke bare tekster, du læser. Det er selvfølgelig en, en del af det. Altså, en klassisk arkeologi er på rigtig mange måder. Øh meget kunsthistorisk baseret. Altså med, det var jo Winkelmann, der, der, der ligesom definerede den klassiske arkeologi med en meget kunsthistorisk vinkel. Øhm, og udgravninger er jo blevet foretaget over 100, men, men jo ofte med det formål at udgrave ting for deres kunsthistoriske værdi. Øhm, så jeg vil sige, at min interesse i feltarkeologien og den kontekstualiserede arkeologi og hele det overbliksbillede, man kan få, øhm, den kom nok først på et senere tidspunkt. Øhm, fordi at man skal vide ret meget for at forstå, hvordan man udgraver ordentligt og hvad man kan få ud af det. Men så læser du så, at du begynder at læse arkeologi, men du kunne jo også have valgt forhistorisk arkeologi, du kunne have valgt middelalderarkeologi. Hvorfor den klassiske? Jamen det var igen øh, kombinationen af de mange skriftlige kilder og den materielle kultur. Og der må man jo sige, at der er Middelhavsområdet jo ekstremt rigt på det. Også øh, meget mere rigt, end, end, det var i, den, i de perioder, jeg beskæftiger mig med. Altså heroppe, altså nordpå for eksempel, eller i middelalderen. Der, der er der selvfølgelig mange skriftlige kilder, men så er der måske ikke så divers en arkeologi. Så det var, det var virkelig kombinationen. Og så skal man selvfølgelig heller ikke underkende, at det, det er varmt om sommeren ved Middelhavsområdet, og, øhm, og den fældforskning, man, man, man foretager, øhm, foregår i et, øh, et miljø, som, som, jeg godt kan lide at være i. Så det betyder selvfølgelig også noget. Øhm, som forsker så er det også lysten, der, der driver værket. Kan du så huske, hvornår du begyndte at mærke, at det her det er rigtigt, jeg havnede det rigtige sted. Hvad det var, der gjorde det? Der tror jeg, at øhm, man som, som studerende og selv også under PhD-studiet og, og også senere gennemgår mange kriser. Nej, det, det altså jeg, jeg synes at tvivl er en sund ting. Synes man skal tage op til overvejelse. Øh, igen og igen, om man er landet det rigtige sted. Så, så der er for mig er der ikke har der ikke været et no point of return. Der har været et tidspunkt efter min PUD, hvor jeg tænkte. Vil jeg, blive i uni vil jeg forsøge at blive i universitetsverdenen, er det den vej, jeg vil gå, eller skal jeg forsøge noget andet? Øhm, så på den måde har der været nogle overvejelser omkring, hvad jeg gerne vil rent karrieremæssigt, men øhm, jeg tager jævnligt op til overvejelser, om jeg har landet det rigtige sted. Det fokus, du har nu, handler meget om, hvordan det er, byerne har påvirket den måde, vi tænker på, og i det hele taget, så har du en tese om, at det, at vi begynder at leve i byer, at det urbane, det simpelthen har en helt afgørende betydning for verdenshistorien. Kan du prøve at udfolde den tese? Ja, altså det handler jo om, når, når mennesker samler sig steder og begynder at organisere sig i meget større grupper, og nu taler vi jo langt over landsbystørrelse. Ikke? Hvad, hvad er det så, der sker med dynamikkerne, både inden for det samfund, som de organiserer sig inden for, og hvad kan vi sige om det ud fra arkeologien, men i lige så høj grad, hvordan det påvirker øh, centrene imellem, men også hele altså, de omkringliggende regioner. Altså, en af mine meget gode samarbejdspartnere, Søren Sindbæk, som også er med i Grundforskningsfondcenteret, som jeg leder, har et fantastisk eksempel på, hvordan... Øhm, en meget urban praksis fandt sted øh, 2000 km væk fra Ribe, altså nemlig det, at når gletsjerne smeltede, så gik folk op på på fjellene og samlede øh, kronjordgevier ind og sendte dem ned til Ribe, hvor de blev forberedt til, til lussekamme. Altså det er et ekstremt godt eksempel på, hvordan ur en urban, kerneurban praksis, nemlig det, at du. Gemme dig selv for lus, og altså, vi får få lavet et godt håndværk, et sted, som kun kan foregå, hvor du har specialiserede folk, alligevel at have indflydelse på, hvordan folk i ødemarken opfører sig. Øhm, så, så det handler lige så meget om, hvordan det urbane ud over det urbane har indflydelse på verden. Og det er det, jeg mener med, at øhm, det urbane er, øhm, er et vendepunkt i historien. Hvor kommer den tese fra? Altså, hvornår er det, du begynder at tænke, det er det her, jeg skal have fundet lidt mere ud af? Altså, man kan sige, det er jo ikke kun mig, der har en tese om, at det urbane er et stort vendepunkt. Altså, det vil, det vil være for meget at sige. Der er rigtig mange, der selvfølgelig har arbejdet med, hvordan er det, vi definerer det urbane overhovedet, og hvad gør det ved verden? Øhm, men det, mit tema for øhm, min PUD-afhandling var... Øhm, var urban udvikling i de østromerske provinser. Og øh, det var selvfølgelig øh, derfra, min interesse i, hvad urbane samfund gør ved hinanden og for verden, øh, øh, begyndte. Og, og som, jeg, som jeg jo så øh, beskæftigede mig med i, i tre år i træk meget intensivt. Og, og, og den interesse øh, har jeg så ikke rigtig lagt på hylden siden da. Hvorfor synes du, det er vigtigt at få det belyst? Jamen, altså, jeg synes jo i sig selv, at det er vigtigt inden for mit fag som, som sådan. Men jeg synes jo også, at det er vigtigt i et bredere samfundsmæssigt perspektiv, fordi vi alt andet lige i dag bor i øh, til dels kæmpe store øh, byer. Og det, man kan ikke lave direkte paralleller, men man kunne måske studere nogle mekanismer. Altså, jeg er i gang med at øh, sætte et større metropolisprojekt... Øh, altså Metropolis i Antikken-projekt i, øhm, i Søen, og øh, jeg tror, at det har nogle perspektiver for, hvordan vi forstår vores fortid, har en indflydelse på, hvordan vi forstår os, os selv i dag også, og det, der kan være fordelen ved at studere døde samfund, er jo, at man har en vis distance til dem rent følelsesmæssigt også, og det tror jeg er en meget vigtig en meget vigtig del af det at, at, at studere. Tænk øhm, ting, at man kan følelsesmæssigt distancere sig, så man kan forsøge at være så objektiv som muligt, hvis der overhovedet findes objektivitet. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Hvad er du mest optaget af lige nu? Hvad er det, der fylder Jamen lige nu er jeg allermest optaget af at få vores fantastiske grundforskningsfondcenter ordentligt op at køre. Der er en masse god energi og mange, mange dygtige folk rundt omkring. Jeg er meget fokuseret på, at vi får de rigtige samarbejder op at stå. Vi arbejder enormt meget sammen med folk fra naturvidenskab, fra geokemi. Geokemi har et kæmpe potentiale, øh, hvis man implementerer det ordentligt i arkeologien, i forhold til at kigge på, hvordan øh, urban øh, landbrug, altså landbrug inden for bymurene, eller havebrug inden for bymurene, fandt sted over lange perioder, som er et meget øh, underudforsket... Øh, tema inden for, for arkeologien. Så det er noget, der optager mig rigtig meget for tiden. Så optager det mig rigtig meget at arbejde med C14-dateringer af mørtel, som er i rivende udvikling, og det kan lyde enormt kedeligt, men hvis man kan datere det, som mursten er sat sammen med ret præcis, så kan man finde ud af... Øhm på en meget præcis måde, hvornår ting daterer sig til. Og det er jo en, helt grundlæggende for, for arkeologien. Hvornår blev det bygget, og hvad er det? Så, øhm, så det er, er, er to af de sådan, øhm, interdisciplinære felter, jeg lige nu er, er meget optaget af. Hvordan får vi implementeret de her metoder på en ordentlig kontekstuel måde i arkeologien? Møder du modstand på den måde at tænke på? Fordi det er jo netop, nu siger du, det er det interdisciplinære, men det er jo også en lidt ny tilgang. Modstand? Nej, altså det, det synes jeg ikke, men man kan jo møde noget andet. Man kan jo møde en disinteresse eller en ligegyldighed, som jo også er en form for, for modstand. Men, øh, men sådan er forskning jo, sådan er livet jo. Altså det er ikke bare kun lige ud af, men og selvfølgelig er det fint, at der bliver stillet spørgsmålstegn ved det, man gør. Øhm, men, men, en decideret modstand, nej, det synes jeg ikke. Nej, tværtimod, så har du også mødt meget positiv medvind. Sidste år fik du jo netop en bevilling fra Danmarks Grundforskningsfond, sådan så du kunne lave det her Center of Excellence, øhm, og nu får du så Eliteforskprisen. Så der er jo meget anerkendelse på din vej. Hvorfor tror du, at man sådan har fået øje på, at Rubina, hun kan noget, det skal vi støtte? Nu skal man ikke underkende, at der er rigtig mange dygtige forskere i omløb, altså, øhm, og man har brug for en lille smule held også. Man har brug for at være på det rigtige tidspunkt på det rigtige sted, og man har brug for at have nogle forskningsspørgsmål, som, øhm, som er dem, der bliver lagt mærke til. Så det er en kombination af det, og så er det selvfølgelig en kombination af ekstremt meget hårdt arbejde. Det vil jeg heller ikke lægge, lægge skjul på. Øhm, ikke at jeg målrettet har arbejdet øh, hen imod det her, men jeg har været på Aarhus Universitet i syv et halvt år nu, og jeg kom som som postdoc og er, er nu professorer har nu fået det her grundforskningsfond, Så det er også resultatet af meget lange arbejdsdage, og øhm, øhm, også usædvanligt lange arbejdsdage, og en, en, en stor dedikation til, til det, jeg laver. Øhm, så, så jeg tror, det er kombinationen af at have arbejdet rigtig hårdt og øhm, produceret nogle gode forskningsresultater, og det er jeg selvfølgelig enormt taknemmelig for, at der er nogen, der har set, men så handler det også om at have været lidt heldig. Men hvis du nu sådan skulle forklare lytterne, hvorfor, hvorfor det er vigtigt, det du så arbejder i, fordi nu har du jo fået alle de her bevillinger, og, og der er jo også en forventning om, at det, det, det bliver til noget, det her, du forsker i. Vi forventer også nogle, nogle spændende resultater. Hvad, hvad er det, vi kan glæde os til? Jamen, så kan I jo glæde jer til en revolutionering af den måde, vi, vi arbejder på i arkeologien, og der mener jeg i alle mulige former for arkeologi. Og det er jo også et center, der spænder over, altså fra forhistorisk arkeologi over den klassiske til middelalder og som faktisk vil samle alle de arkeologiarter, som vi arbejder med i Danmark, men i et interdisciplinært forum. Og det er jo skatteborgerne, der betaler vores løn, og der betaler vores øh, center. Så der skal vi jo selvfølgelig levere en vare, hvor vi også kommer ud over kanten, og hvor vi også fortæller, øh, fortæller offentligheden, at det er vigtigt at forstå, hvordan man har levet i fortiden. Og øh, der gør vi jo det inden for centret, at vi kigger på en meget lang periode. Vi kigger på det, på det andet århundrede, før vores tidsregning, ned til det 16. århundrede efter. Vi kigger, for, vi kigger på Nordeuropa, ned til Afrikas østkyst. Så vi kigger på kulturudvekslinger over et langt, i et langt tidsperspektiv, og over mange regioner. Og det vil jo selvfølgelig fortælle os rigtig meget om kulturel interaktion og formationen af, af samfund under indflydelse fra andre kulturer. Og det er jo relevant, og det er jo ikke mindre relevant i forhold til vores samfundsudviklinger i dag. Så det er en af grundene til, at jeg synes, det er spændende, og jeg synes, at der er en historie at fortælle offentligheden også. Jeg læste et interview med dig i Politikken, hvor du siger, at øh, man plejer jo at sige, at de her store forandringer, der sker i historien med nogle store metropoler, der pludselig bukker under, og andre rejser sig, at det har meget med krige og kriser og katastrofer at gøre. Og du siger, at det kan også være, at de simpelthen bliver dogne og så bliver der plads til noget andet. Kan du prøve at, at uddybe det? Ja, altså der er jo ingen tvivl om, at vi alle sammen rigtig godt kan lide de her Chubang-historier om altså, at så kom der nogen og overtog hele kulturen, og så gik de her byer til grunden. Men mange gange er historien jo meget, meget mere nuanceret. Jeg har lige nu stået her efter udstillingen og, vist et meget, meget sjældent objekt, som jeg har fået lov til at udføre fra Jordan, som simpelthen er en magisk amulet. Og da vi fandt den, så tænkte vi, så den er fra den romerske periode, for vi kender de her ting fra den romerske periode. Så fik vi kigget lidt nærmere på den. Så så vi, at det var et semitisk sprog, og nu viser det sig simpelthen, at det er en tidlig islamisk amulet, altså en blyplade, der er indskrevet på arabisk, og det er et meget, meget, meget sjældent fænomen. Øhm, og, og det viser jo simpelthen den her kulturelle kontinuitet, eller overtagelse af fænomener, man kender fra andre kulturer i en periode, hvor vi ellers jo normalt siger, nej, der satte man jo bare et punktum, og så blev alle muslimer, og så gjorde man tingene helt anderledes. Men sådan var det jo ikke i virkeligheden. Altså, så det er de der små, nuancerede historier, hvis vi kan få fat, igennem, altså fat på dem igennem den kontekstualiserede arkeologi, så kan vi jo faktisk fortælle historien om, altså, ja, Rom blev ikke bygget på en dag, det ved vi jo godt, men at øh, samfund ændrede sig ikke så hurtigt. Øhm, og man overtog også rigtig mange praksiser fra foregående kulturer, der havde været de dominerende. Og det er det, jeg synes, der er fascinerende. Og det peger jo også ind i en nutidig kontekst, ikke? i forhold til, hvornår blev vi danske osv. Mm. Videre, videre. Altså den indsigt kan vi vel bruge generelt i verdenshistorien? Ja, selvfølgelig kan vi det, og det er jo også, altså, øhm, det, er jo også det, vi håber på. Altså, det er jo også derfor, vi arbejder med arkeologien i et meget bredt perspektiv, øhm, fordi vi vil gerne fortælle forskellige historier fra forskellige steder, men udgangspunktet er, at de skal være i en enorm god arkeologisk kontekst, så de er bakket op igen af fakta og af, øhm, af vores forskellige udgravningsresultater. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Du har jo travlt, det sagde du også, før du er simpelthen af stedet hele tiden. Din kalender, så er du i Berlin, så er du i København, så er du øh, andre steder. Det, så er du selvfølgelig også i Aarhus en gang imellem. Men så, du sagde på et tidspunkt, at det tidspunkt på året, hvor du egentlig har det længste stræk, hvor du er et sted, det er, når du er i Jordan, i forbindelse med de her udgravninger, der handler om Palmyra og de portrætter her. Hvordan kan du holde til det? Jamen, det kan man vel kun, fordi at øh, man synes, det er rigtig sjovt, det, man laver. Øhm, jeg har også en familie og tre børn, og, og de skal også passes, øh, så det bruger jeg jo selvfølgelig også noget af min tid på. Øhm, men det handler jo om at organisere sig. Jeg er meget organiseret, <går> god til logistik. Øhm, og når jeg så er på udgravning, så, øh, så er det ligesom der, jeg fokuserer på, på én ting, nemlig på at lede den udgravning og gøre et øh, Godt job der i seks uger i træk. Og så synes jeg, at det er enormt spændende, og jeg synes også, at jeg har et ansvar som forsker, både for at fortælle andre forskere om det, jeg laver, og publicere det, jeg laver, øhm, men også fortælle offentligheden. Så, så jeg har svært ved at sige nej, når jeg bliver inviteret øhm, til at fortælle om min forskning, og, og det synes jeg, at jeg har en forpligtelse til. Så det gør jeg gerne, så længe jeg kan holde til det. Den der undren, som du startede med at fortælle om, og den der begejstring for Pete van deres, Hvordan har den udviklet sig hos dig? Jamen, altså, den har jeg jo stadigvæk, hver gang jeg ser en ting. Altså, jeg, jeg, jeg synes jo, at man, man hele tiden skal stille sig kritisk over for, hvad man også selv mener. Så den er der stadigvæk. Den er måske ikke så naiv, som den var engang. Øhm, og den er måske heller ikke så idealistisk, som, som den var engang. Men, øh, men den er der grundlæggende stadigvæk, og det er det, der, der, driver, øh, der driver mig som forsker. Men når du siger, at den er ikke så idealistisk, hvordan mener du det? Jamen, øh, så mener jeg jo, at der er jo alle mulige øh, ting i, i spil. Øh, vi bliver jo målt på, hvad vi publicerer. Det er en meget, meget vigtig ting. Det skal man hele tiden have sig øh, for øje. Og det er også en vigtig del af forskningen, det er jo, at der er jo ikke nogen, der, der... Man kan jo ikke fortælle andre om det, hvis man ikke får det skrevet. Så nogle gange handler det også om at ret sin forskning på en måde, så man er sikker på, at den bliver publiceret de, de rigtige steder, og det er en del af, af det miljø, man man indgår i. Og det er måske ikke særlig idealistisk, men det er grundigt. Nu øhm. piker det hele jo simpelthen for dig lige nu, men hvis du nu kigger 5-10 år frem, hvor, hvor sidder du så, og hvad er du så optaget af på det tidspunkt, tror du? Nu er det her jo kun begyndelsen af pigget. Altså vi har jo lige åbnet Grundforskningsfondcenteret. Så jeg håber ikke, at det er pigget. Jeg håber bare, at det er begyndelsen på noget, der om fem år jo er endnu mere fantastisk. Øhm, og hvis alt går rigtig vel, så skal vi jo køre det her center i ti år. Øhm, og der er en masse spændende mennesker involveret i det her. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Så om fem år, så håber jeg, jeg sidder i. Øh, Grundforskningsfondcenteret og spiser frokost med en masse glade medarbejdere, der læser dagens artikel, som er et af de øh, tiltag, som vi skal have indført øh, i det nye center, at vi over frokosten diskuterer den hotteste nye artikel hver dag, for ligesom at få højnet det, det faglige niveau på en daglig basis også. Så øh, det er der, jeg ser mig selv om, om fem år.